Hej med jer, og velkommen til den her lille video, hvor jeg sådan set bare lige vil sige, at der endnu en gang har været udslip omkring Nyborg regnbuer. Det er regnbuer, der svinger lidt fra omkring 500 gram og så op til lige omkring 2 kilo. Så har man ikke noget at bruge weekenden til, så kunne det jo være en god idé at sætte sig ned på de kanter, og så ser man ikke kunne få en regnbuer eller to. Det er et par uger siden, der har været udslip, men der er stadig mange fisk i området. Og de er også begyndt at sprede sig godt. Jeg har hørt om enkelte regnbuer, der er fanget helt op omkring Kerteminde, og jeg fik selv et godt stykke ned af kysten på østkysten ned mod Svendborg. Og så er der selvfølgelig blevet fanget rigtig mange over ved Slipshavn og ved selve Nyborg Havn også. Så har I lyst til det, så tag endelig ud af fangen og hygge med det. Her kan I se en lille smule video fra forleden aften, hvor jeg var ude med en kammerat og se, om vi kunne nappe et par stykker af dem. Det blæste desværre så meget, så selve lyden den vælger jeg at skåne jer fra, men vi fik da et par fisk alligevel. Se med her. What we do here is go back.